er for klaret. Hold så op, I to. Du skal ud til jeres formiddagsaktiviteter, og du hellere sender det nu. Jeg er sikker på, at det er rigtig hyggeligt. Jeg kunne gå og drikke en kop kaffe. Det kunne jeg egentlig også. Jamen, I får en kaffe ude på ældrecenteret. Det tror jeg ikke på. Åh. Oh. Nej. Åh. Oh. Nej. Åh. Oh. Okay så. Men bussen, den kører jo først. Hold så op, I to. Nu skal vi i bussen. Jeg er sikker på, at I får en rigtig hyggelig tur. Farvel. Det er djerne for galt. Det er heller ikke til at regne med de så sur nu om der er sådan var alt i min tid. Ja, i mine unge dage, der var priserne om anderledes, så. Hip med tasten i gang, kækker, jeg skyder! Hov, hov, jo! Hold din kæft en gang, når. Pas du nu hellere på, knægt. Jeg er civilbetjent. Fuck! Skis briller. Gunnar, altså. Du er en civilbetjent. Du er senil dement. Sær nok, jeg tror. Ej. Au. Ej. Au. Ej. Du er sikker? Ja. Ej. Au. Helt sikker? Ja. Okay, så er det. Undskyld, jeg må styre. Er nogen af jer, der ved, hvem faren til mit barn er? Det er lige noget for mig, det der. Står du og giver mig rullatorblikket? Ja, god fanden gør jeg så. Og tak for sidst, Bellebro. Åh, Gud! Jeg hedder nu Gunnar. Gunnar, altså. Det er kastet af. Ej. Og. Ej. Og. Ej. Det er så kære, ikke? Åh, ja. Gunnar og Gertrud, jeg har set forkert på busplanen. Det må I undskylde. Kom, nu kører vi hjem. Jo, det er så. Ej. Og. Ej. Ej. Og.